Ja, det er Hedegaard, der allerede kommer godt fra. Ja, og så bliver den kørt lynhurtigt og flat langs jorden. Ved siden af stolpen, ikke en chance for hverken keeper eller Sanchez. Lægger herover til Virgil van Dijk! Med et hovedstød langt ud fra. Det ligner jo noget Fatih Østin, det der. Øj, den er god, den her Mbappé. Jeg tror ikke, der er offside! Nej, jeg tror derfra! Det er alligevel langt ud fra. Han snyder Hedegaard måske. Og det her er van Dijk! Det er lidt klumpspil, van Dijk, der det skal også til. Lander for næsen af ham, men og så er det Ronaldo til sidst, okay. Og så, jeg ved ikke, hvad det var. Nej, det ved jeg heller ikke. Det kan han bestemt. Her kan Sanchez måske også vise, at han kan stadig være med. Hvordan kommer han op foran der? Ved forreste stolpe, det er sådan en lille flikkerp indlæg, hvad er det for noget? Nej. Men, nej, fair nok. Og så er det så, og der er Mbappé! Hvad er det for nogle mål, det her? Adel, der det var. Ja. Kommer rundt her. Der var den måske, der var. Så kommer den. Der var den der. Det er godt skudt ind op under overlæggeren. Ja, der kommer en mere. Vi er overtiden nu. Socrates. Det sidste til. Socrates. Der kommer straffet. Ej, kig lige på tiden. Det er 3 minutter inde i overtiden. Mbappé bliver det i stedet for. Over det her. Pilm. Skål. Hvad sker der nu? Det var det mærkeligste straffespark, jeg har set det der. Det er meget. Så. Hvad så? Se den jubel der! De springer op af stolene, alle tre fra Vendsyssel-lejren. Åh, han kommer spille ind. Åh, han kunne godt spille en skrot. Vælge hold i den. Så spiller han skrot. Mbappé! Vinkel, det der! Ja, men det er det, man kan, når man har Mbappé-team og det her spiller. Det, jeg siger. Jeg synes, det er svært. Altså, jeg er ked af det nu. Jeg havde ikke regnet med, at min sæson skulle slutte på den her måde, men jeg har haft sæsonen på ryggen mange gange for Silkeborg, men den her gang, der kunne jeg simpelthen bare ikke gøre det, jeg har gjort nogle af de andre gange.